Hvad så, gutter, grinner Spiridon her, og velkommen tilbage til Skyrim-universet. Som I kan se nu, så kan I se mig løbe igennem en med helvedes hurtig hastighed gennem en quest, der var ved Valheims Towers. Det var noget med, at jeg skulle slå en eller anden banditleder ihjel, men jeg synes, at det ikke var noget nødvendigt, at I ligesom skulle følge med i. Så jeg skyndte mig at gå den igennem, og skyndte mig at få dræbt det der, kom tilbage igen til Dragon's Reach, få min belønning, og så kom tilbage til tårnet, og så derefter bare blive med at tonse sted igennem. Jeg prøvede også lige på vejen at prøve at stjæle en hest. Det gik ikke helt så godt, men den... Jeg blev lige et... Jeg blev opdaget af det, men jeg tror, det går. Jeg tror, det går. Fik lov til at bruge hesten i hvert fald lidt i hvert fald, og den kom der også til undsætning, da jeg havde brug for det. Det er det i hvert fald. Nu er jeg i hvert fald sådan gået lidt længere hen ad mod Towered, og jeg har været på vej imod det hedder Ivarstræt. Der hvor jeg skal snakke med de der gråhårede, gråskæggede nogen stil der. Og så ligesom fortsætte med den hovedmission, som jeg har faktisk har skubbet en helt del. Jeg har faktisk også haft ikke særlig meget tid her på det seneste her, grundet nogle ting og nogle andre ting. Men nu har jeg egentlig sådan fået mig taget mig sammen til at sætte mig ned og så spille lidt også. Fordi at jeg vil også bare gerne videre med spillet nu. Fordi at det er jo næsten en måned siden, at det kom ud. Det er faktisk, jeg tror, er det 2 måneder måske? Måned, noget stil. Det er i hvert fald et stykke tid siden, at det kom ud. Og jeg ved, der er mange af jer, som også har... Som så det er kommet længere end mig, eller måske har gennemført det allerede. Så I vender sig bare på spænding på, hvornår jeg er færdig. Men som I kan se nu, så har jeg mine koordinater her. Det er lidt længere væk fra det her tårn her. Og vi skal herhen imod det der Ivarstræt og snakke med de der folk der. Så vi hopper tilbage i spillet nu egentlig. Som I kan se, så er de der, der var nogle folk herovre nemlig før her. Der var sådan nogle, jeg ved ikke helt hvad det var, det var sådan drukne, fordrukne personer, som gerne vil have mig til at feste lidt. Men det har jeg ikke rigtig tid nu, så jeg kom lige over på den her person her. Jeg ved ikke lige hvad det er. Det er i hvert fald en, der lyver. Prøv at høre på ham. Nej, det er det ikke. The people of Skyrim are more open-minded about certain things than people in other places. Altså, jeg tror, han lyver alt for meget, så det er sådan et... Jeg ved ikke helt, om jeg skal stole på ham. Maik knows why farmer are blind. It has nothing to do with the Dwemer disappearing. Really. 5 af offene? Nå, whatever. Jeg har ikke tid til at bruge tid på ham i hvert fald. Jeg skal stadig på en mission. Og det er... Vi er simpelthen nødt til at komme i gang, fordi... Jeg er så langt bagud. Jeg tror vi er level 9 nu i hvert fald, så altså vi er stadigvæk nogle noobs, hvis man siger sådan. Vi er stadigvæk rookies i den her situation her. Hold da kæft, det går nok flot. Jeg lader lige mærke til her, bare lige inden jeg gik i gang med at optage, hvor smooth grafikken egentlig er, når jeg ikke optager. Det er faktisk lidt vildt. Så det er noget selvfølgelig, det er noget, der kommer til at koste, ikke også, når det er, at jeg vælger at så optage for jer. Men jeg vil også hellere end gerne optage for jer, end frem for at spille det selv og sådan lidt, fordi at jeg føler at i hvert fald, det er skide morsomt at følge med i hvert fald. Det er også interessant i hvert fald at se, hvordan klarer jeg egentlig spillet mest. Og jeg ved, at der er også rigtig mange, som har eftersøgt det sådan indtil videre. Måske er vi sikre på, at jeg går den rigtige vej nu her. Nej, det gør jeg kraftedeme ikke. Hvad fanden? Så den her vej med. Ja, det er sådan stil. Nå. Men ja, der er mange, der har eftersøgt, at jeg skulle spille det igen her. Så selvfølgelig. Jeg vil gøre det, så godt jeg kan. Hvad er det for noget? Gem kniv. Gem sted. Hvad er det for noget? Okay, der var nok ikke. Jeg ved ikke lige, hvad der var. Der er et eller andet her, tror jeg. Der er et eller andet hemmeligt gemmested her, tror jeg. Siden at den siger noget her. Der er noget lidt, synes jeg. Nå, for helvede, hvad er med det der? Nå, der. Åh. Og det er sådan en quest igen, eller hvad?
Oh my god, det har jeg ikke tid til. Jeg skal lige se her, hvordan fanden skal jeg så rundt om-agtigt for at komme derhen. Det skal jeg vel. Hvad gør det, at vi lige smutter? Nej, det... Ah, fuck it. Jeg skal komme ud på noget eventyr for helvede. Det er vi er til for, altså. Så... Det var jo helt meningen det her, men nu ser vi, om vi ikke lige kan gøre det her hurtigt færdigt. Se, hvad det er for noget af det herinde. Det er en eller anden... Den... Igen, så minder de her meget... De her grotter rigtig, rigtig meget om hinanden i hvert fald, fordi de... Wow. Jeg tror ikke ham der, han er særlig venlig. Lad os prøve at gå stille og roligt sådan frem. Oh shit, okay, det var en bandit. Fuck. Shout! Hvis det hjælper. Oh, og måske lige lidt tættere på. Da. Dø! Dø! Det hjælper noget. Sådan der. Oh yeah. Vi fik ham. Okay, lockpick. Ingenting, der er noget værd. Ja, du kan bare ikke gøre. Ingenting gør. Hiya! Slam. Og han var død. En nøgle. Måske er der et eller andet. Er der, måske er der et eller andet spændende her. Potions. Det kan vi altid bruge til noget. Lad os se, hvad der er. Det kunne være, at der faktisk var noget interessant. Der var værd at komme efter her. En eller anden skat. Altså, jeg vil altid have noget mere... mere guld. Det kan man aldrig få nok af. Okay, løg, det har jeg sgu aldrig set før. Nå, den var tom, den der, så det var lige meget. Er den her også fyldt med noget? Næh, okay. Så prøver vi lige at fortsætte lidt her, så. Okay, så vi er ikke forstået med, at der er altså folk her, som vi ikke bryder så meget om. Så lad os prøve at se, om vi ikke kan få dem. En bue og pil den her gang. Hvad med at lave så meget larm? Hold da kæft, den er godt nok stor, den her. Okay, så jeg kan få noget mere. Dang it! Jeg fik ham ikke. Nej! Skal vi stå stille for helvede? Åh, oh, fuck, nu kommer flere af dem. Kom nu! Ja, det var bare ikke så godt, det her. Rejs dig nu op for helvede. Hvorfor kan jeg ikke finde ud af at så equip mine ting? Hold nu op med at... Hvorfor bliver jeg ved med det der? For helvede, jeg bliver ved med af en længe rundt og så... og så gå anderledes. Jeg forstår ikke, hvorfor jeg gør det. Eller hvorfor jeg bliver ved med at crouche, når hver gang at jeg prøver at... Så en ihjel. Oh, what the hell. Okay, der var en glitch. Først så slog jeg mig ihjel, og så slog jeg mig ihjel igen. Weird. Nå, nok om det. Lad os se her. Okay. Kålhoveder. Eller salathoveder, eller hvad det fanden det var. Det er ikke rigtig noget spændende. Der var en deroppe. Skal jeg huske, at jeg skal trykke på kontrol næste gang. Hvis jeg gerne vil op igen. Oh, yay! Yeah. Noget jeg kunne læse. Eller noget jeg kunne lære af. Så er det ellers også godt. En pæl er altid ved at være, i hvert fald. Og jeg sneaker lige lidt engang her, og se om jeg kan få ham her engang. Yeah! Det gav noget. Kom så, hop ned. Hop ned. Okay. Ej, jeg gjorde det kraftigt. LOL. Wow. Nå, det kan man bare se. Ja, ja. Men det, var, det gav sgu da noget profit, det der, må man sige. Han er der stadig nede, kan jeg se. Wow! Han er søster nede, mand. Han er nede i vandet. Hvad fanden sker der for det? Oh shit, der er også en deroppe. Ligesom vi kan få ham her. Hvor er han flyttet af? Han... Oh my god, han hoppede kraften også ned, mand. Ah, få ham der. Sådan der, væk med ham. Hvor er den anden af? Den anden må være her et eller andet sted. Jeg kan se ham her i vandet, men eller jeg kan se ham i hvert fald, han er et eller andet sted her i vandet her, men... Åh, han er der. Nej. Nej, det var ham den anden her. Det var rigtigt. Åh, okay. Man kan selvfølgelig bare gå ned i vandet så også. Så. Jeg troede, at det var... Hvis man faldt ned, så var det så lige meget. Så var man... Så var man død. Men okay. Lad os prøve lige at gå derned i hvert fald. Selvfølgelig, det giver også god mening, hvis det er, man nu... Hvis man nu heldigvis falder ned.
Hvad så? Ja, jeg kan svømme i vandet hele tiden. Kan du holde vejret hele tiden, eller hvad? Hvad så? Kan du holde vejret? Kan du holde vejret? Det tror jeg ikke på, okay. Se, hvor blev den anden af ham der. Han var herovre. På det tidspunkt, hvor han skulle da dø. Han kan sgu da ikke. Det giver sgu da ingen mening for ham, at han kan overleve her. Nede under vandet. Men okay. Man har jo set de der glitches nogle gange. I der boks. Der er måske noget herovre. Eventuelt. Et eller andet spændende. Der er altid noget bag et vandfald jo, som man siger. Så kunne det være, at det faktisk var noget interessant. Jeg vil sige, det er meget godt, at jeg har valgt at blive salamander-agtigt. Så det kan tillade mig altså at dykke også og så videre. Jeg kan mine. Der mangler en pickaxe. Nej. Okay. Guld og det hele. Fantastisk. Og tomater. Det var ikke så meget ved. Der skulle jeg lige have haft en en økse eller en... hvad er det? Det er en armor. Men den er for tung. Så jeg kan ikke rigtig bære på den. Fedt. Jeg tror også, det var noget, som jeg allerede havde noget af. Ja, men det var ikke lige så godt som mit, nemlig, så det kan jeg lige så godt bare droppe igen. Fuck det.